med frem for at skabe overtalssituationer. De har lavet 26 mål i VM-kvalifikationsturneringen, og de er lavet af 11 forskellige spillere. Og nummer 3 her er det Isla. Også han spiller til daglig Udinese. Og nummer 7, Alexis Sanchez. Isla. Sanchez igen. Overfor Michael Jakobsen. Kaptajnen med nummer 3. Isla, Sanchez. Chileens hjørnespark. Og vi får lige en lille smagsprøve på, hvad det er, de egentlig kan. Som vi også hørte det i optakten fra Morten Olsen. Det er ikke sådan en for det danske hold, når presset bliver så voldsomt. Ja, altså det er ikke nogen overraskelse, at de presser over hele banen. Det ved jeg, at Morten Olsen har sagt til dem, men altså de virker oplagt. Det er Sanchez overfor Michael Jakobsen. Og så kommer Isla der. Stefan Andersen får lige nogle handsker på. Forsvar på gået af Martin Jørgensen. Jeg skal love for, at det går hurtigt. Rommedal, der får clearet. Der kommer altså 2 mand på at se det. Ja, han kommer foran. Det burde ikke ske. Det er sådan en typisk ting, som man altid siger, at man skal foran den første. Der må ikke være en, som kommer løbende foran. Men det sker her, så bliver det farligt. Heldigvis så stort. Keeperen hedder Miguel Pinto, som til daglig spiller i Universidad de Chile. Og er med i stedet for den normale keeper, i hvert fald i VM-kvalifikationsturneringen indtil nu, Carlos Bravo. Isla. Og igen ser vi lynende hurtigt, og det er lidt et tilfælde det her, at Chile ikke kommer foran. Stor mulighed til Manchilla. Går det for stærkt for det danske forsvar lige nu? Ja, altså de skal lige finde hinanden, og det er nogle rappe fyre, vi er op imod her. Altså vi skal virkelig ja, det er jo lidt, hvis forhåbentlig bliver det ikke noget alvorligt, men Jesper Christiansen væk, og i 2 omgange får han alligevel prikken ind, indskiftet Paredes, og dermed chilenerne efter en time nøjagtigt foran med 1-0. Den dybe stikning, den overrumler åbenbart det danske forsvar. Ja, han kommer bag om forsvaret. Det blev om Jesper. Og så måske lidt heldig med, at han får den ind der. For det er faktisk 2 mand ind på målstregen nærmest. I første omgang Anders Møller Christensen, som også blev spillet, kan vi sige, bagom. Og kommer lidt sent der. Jesper Christiansen sørger for, at vinklen bliver en lille smule mere spids. Og William Kvist kan ikke gøre noget ved den. Chiles føring, og vel egentlig fortjent, måske ikke på anden halvleg, men i hvert fald det, de præsterede i første halvleg, chilenerne. Ja, præcis, fordi det virker som om, at de ikke er helt oppe i det samme gear, som de var i første halvleg. Dansk. Nummer 72 under Morten Olsen, Lasse Schöne, som kommer fra Nijmegen i Holland. Offensiv midtbanespiller, teknisk god, sådan en såkaldt 10'er, kan man sige, men meget alsidig i sine bevægelser. Der er han der, Lasse Schöne. Værsgo. Sikke en debut. Og sikke en aflevering. Han er simpelthen lige kommet på banen. Og får afleveringen fra Jakob Poulsen, mesterlig aflevering, og en fremragende afslutning fra Lasse Schöne. Velkommen på det danske landshold. Det må man nok sige.
Prøv lige at se afleveringen fra Jakob Poulsen. Den er super genial. Og så det der mesterligt sat ind. Fantastisk afslutning. Se det overblik her. Hele forløbet. Og så den der lægger den til rette. Ja. Og over i det lange hjørne. Han rejste allerede som 16-årig ud fra Lyngby til Heerenveen, også i Holland. Og han har været hele DBU-skolen igennem, kan man sige, med 22 ungdomskampe i sin tid. Og fik altså nu chancen som en overraskelse for mange udtaget til kampen her. Regina, han kommer fra norske Rosenborg nu. Chris Stadsgaard, 24 år, en i stedet for Lars Jacobsen. Han har været meget plaget af knæskader, men er nu oppe i gear igen så meget, at trænerstaben, som har besigtiget ham, synes, at nu må det være at prøve Chris Stadsgaard. Han står og venter. Ja, det er altså, når man ikke er vant til, at det går stærkt, det her, så står Chris Stadsgaard tøvende. Fødderne i cement på det nærmeste, og derfor kan Sanchez bringe Chile foran med 2-1. Prøv at se. Der sker ikke noget, og igen kommer chilenerne altså ind foran en dansk spiller, som vi så det meget i første halvleg her. Men her slingbevægelse, det må vi desværre konstatere fra Chris Stadsgaard. Ja, han er ikke opmærksom på, at han kommer bag ved ham, og selvfølgelig skal han angribe den bold der. Sådan kan det være så forskelligt. Kjær. Simon Kjær, der forsøger sig, og hvad så det med den der Rommedal? Det er nogle gode ting, det der, for Dennis Rommedal. Han er altså op imod et hold, som spiller nogenlunde den samme gang fodbold som Portugal, så absolut optimalt testkamp. Ja, han på spil igen, Sanchez. Det er altså verdensklasse. Og får den altså også på alt den kan. Det er normalt sådan nogen, der optræder i pausen. Som de ligesom skal testes for, altså, men det er sådan nogle ting, det er jo det, som de her testkampe de får, at man får justeret på de små detaljer, som ikke lige fungerer. Og alt det her, det skal evalueres i morgen af de to trænere over for en samling danske trænere. De står nemlig hånd i hånd, Bielsa og Morten Olsen, og fortæller, hvad de synes om matchen her i mere tekniske detaljer. Det bliver egentlig ret interessant, det kunne man godt tænke sig at høre. Men vi har fået i hvert fald en fornøjelig aften, må man nok sige, men det er det første danske nederlag i 2009. Normalt er det ikke så godt at tabe en kamp, men jeg tror ikke, det betyder så frygtelig meget i denne her omgang for Morten Olsen. Han fik set mange gode ting, blandt andet det, vi ser her, et pragtmål af debutanten Lasse Schöne. Lidt desværre, så kom der altså også en personlig fejl kort efter af en anden debutant, som gav chilenerne sejrsmålet. Det kommer her, og Stadsgaard er noget passiv, må man nok sige. Og derfor så får Sanchez kampens absolutte oplevelse scoret til 2-1. Morten Olsen er klar.